Hallo? No! LOL. Vi havde ellers brug for noget mere hvidt. Ja. Jamen det er jo synd. Det er rødt i stedet for. Men jeg tror ikke, vi har brug for mere, tror du? Vi har altid brug for mere. Nå. Men okay, vi har den der, hvad så nu? Der skal jo to lag på. Hvorfor får jeg kun lidt? Det er fordi, de sætter. Nå. Hvor kom Pegum så længe? Dammit. Nå, men så tager jeg bare lige lidt mere. Der. Der. Og. Giv mig her. Hey! Giv mig her. Læg nu. Jeg skal lige fuck. Sådan. Sådan der. Skal jeg lige få fat i den. Kan jeg det? Det kan jeg ikke. Nej! Jo. Lol, hvordan skød de hinanden? Jeg prøver at få dem ned i hullet. Nå, nice. Ja, det kunne man også, ja. Det tænkte jeg ikke. Sådan der. Så. Nu kan vi tage det over, kan vi ikke? Jo, hvis du bare går ned på den her. Ja, sådan der. Du kan godt få spillet til at virke. Hvad? Du kan godt få det til at virke, det der problem der. Det der før. Ja, ja. Ja, ja. Som man lægger med. Here's our problem. There's an old prototype chassis around here. Someone's found it. Connected themselves to it. Kan du høre, om Benjamin kommer på i dag, eller hvad han gør? Jeg ved ikke, der var nogen, der skrev til mig, jeg har aldrig kigget. Ja. Ja. You know who. Jamen, det er Voldemort. Han er Voldemort. Voldemort. Manden, som ikke må benævne. Han er skumfiduser. Og der er grabak. Dejlige skumfiduser. I seng. Ristede skumfiduser. Well, more fear. No. Hershey's burning. There's no time. Kan I vide, hvad der kommer frem, når man skriver ind på Google eller YouTube? Tønskesprødning. Tønskesprødning. Kan I vide, hvad der vil komme frem? Prøv. I wasn't sure the reassembler would work. But I can't. The prototype chassis is sending us a message. She's not afraid of me. But don't worry, I've got a plan. Let's keep testing and show her we're not afraid either. No matter how genuinely lethal these tests get for either of you. Jeg kan forestille mig, at du var... Back later. Du var Black Mesa. Vi snakker sikkert om hende der... Black Mesa. Ja, ja, eller hende der, som man er i singleplayeren. Nå, no. Jo. No. De snakker også lidt om Black Mesa på en tidspunkt. Black Amnesia. Singleplayeren. Nå ja, på fredag. På fredag, der kommer den nye Black Mesa Source ud. Nå, jeg klæder mig helt vildt. Tommy, så sæt dig derovre. Tommy, så er du Black Amnesia Source? Nej, Black Mesa. Black Amnesia. Black Amnesia Source. Tell me, what the hell you just called me? Skal skyde en... Hey, hvad laver du? Jeg ved ikke, hvor skal den her? Ja. Wow, lag. Oh, damn. Hvorfor lagger jeg det? Ej, er det her, så! Kan vi gøre det samtidig? Hey, nice! Ja, det wow. Jeg gør det lige igen. Skal vi gøre det samtidig? Nej, bare gør det igen, ligesom vi gjorde før. Sådan der. Så ligger jeg lige der. Sådan der. Yeah! Hvad skal jeg så gøre? Beep. Kan jeg lægge en portal eller andet sted hernede? En hård dag nok. Prøv at... Vent. Der burde være noget lige der, vi kan...
Jeg prøver at smide den ned. Nej, det kan jeg jo ikke. Thank you, Dula Luan. Tommy? Ja? Yeah. Hvor er du henne? Nå, kan du lige gøre det samtidig så? Samtidig også to? Ja, så du også kommer op til den der del. Ja. Yeah. Vent, sådan der. Er du klar? Okay. Ja, skal vi til? Ja. Ja. Au. Er det dog? Nå. Ups. Er du klar? Ja. Yeah. Vent, Nej! Gør det nu ordentligt. Nej. Sådan der, er du klar? Okay, ja. 3, 2, 1. Ja. Nåede du? Nej. Nåede du derovre? Ja, sådan der. Er du derovre? Ja. Awesome. Nu skal bare gå derovre. Og så split derovre, okay? Ja. Fordi nu fjerner jeg den her nemlig. Og så læg en portal der, hvor du er. Ja. Kan du lægge en portal andre steder? Vil min røde er at lægge en portal der. Okay. Sådan der. Eller vent, hvor var den der? Nå ja, vent, jeg har det. I 2 sekunder. Så kan du komme over? Ja, vent. Hvis jeg kan komme op der. Undskyld, men jeg er ready to the humor. Sådan der. No, shut up. Kan du komme okay. videre? Okay, you tell one. Nej, det kunne ikke komme videre. Hvad fanden? Jo, det kan du godt. Jamen, jeg kan jo ikke. Eller jo, det kan jeg godt, ja. Jo. Sådan der. Det er mig, der ikke kan komme videre. Ja. Det er mig, der er adminerer. Så, hvis nu jeg går sådan der. Måske jeg skal lægge den der hen. Kig I på mig? Okay, nej. Jo, vi skal lægge en der. Okay. Kan jeg det? Nej, det kan jeg ikke. LOL! Den er bevidst sat den der, så vi ikke kan gøre det. LOL! Det er jo så et problem, det der. Nej, jeg har det! Gå lige ned igen. Kan du gå hen og fjerne den der egentlig? Det kan jeg godt, men så falder jeg ned. Ja, det ved jeg godt, men det er også det, der er meningen. Okay. Sådan der. Ah. Så pukke i matten. Igen. Fordi så... Hvad var det for, når jeg puttede? Det var en... Den der. Så hvis jeg putter min... Røde der. Sådan der! Åh! Oh. Og så... Man kan bare også... Man kan putte ind i bunden. Nej, nej, nej. Was just to get the scheming juices flowing. So now, like a boss. Yeah, like a bush. He's saying, like a bush. So you can murder her. He means low cheese. Hvor mange mangler vi nu? 2? Ja, nej. 3? 3. Men vi er en 6. nu, er vi ikke? Jo. Eller er vi en 7. nu? Det finder vi ud af lige om lidt. Ja, det spørger vi jyderne, tror du sagde. Nål. Det spørger vi jyderne. Det spørger vi bare i jyderne. Jakob. Åh. Nu er du den 7. Er det den 7? Mhm. Okay. Det er egentlig sjovt nok. Hvordan kan klatres blader i et blad? Guys, Jakob spurgte til mig. Hva? Jakob spurgte til mig. Nå. Jeg skriver, er det virkelig det her, I vil? Ja. Hvad skriver han? Er det her virkelig det, I vil? Er det her, I vil? Yes. Okay, nej. Yes, you turn on. Nej. Jeg skal bare, hvad mener du? Mm. Jeg sidder bare selv og ruller spiller. Skal man så til ham? Jo, jeg ved det, jeg sidder bare selv og ruller spiller. Ja. No. Og så bliver den reverset. Ja!
Jeg har en idé. Is it a one? Læg en på. Gå ind. Nå, det kan du jo ikke. YouTube. Goddammit. Så skruer en, vil I være uvenner? Ja. Yeah. Ej. Yeah. Nej, nu er jeg forvirret. Nu skal jeg bare, nej, hvorfor? Nej, vi kan vel godt smadre den der, kan vi ikke? Nå, åh, nå ja. Hov. Laser. Jo, hvis vi havde den der kasse der, kunne vi godt. Nej, der er ikke nogen andre måder at smadre dem på, tænker jeg. Det er det sikkert ikke. Porten. I don't have the time. Sådan der. Arne, skallo, jeg sidder lige her og spiller, så skriver han igen. Og så skriver han... What the hell, så skriver han, jeg er træt af, I behandler mig sådan. Jo. Skriver bare, det var dig, der startede. Jeg har ikke gjort noget. Ja. Jeg har ikke gjort noget. Jamen for søren. For 7-17. Jeg ved det ikke mere. Jo, jeg har det ikke. Hvad er det sgu? Så er det den gu. Bare gå derind, bare gå derind. Gå ind i den røde, og så bruger det her. Tomme? Ja? Har Benny, har Jakob været inde? Oh shit. No! Tryk på knappen, tryk på knappen, tryk på knappen. Åh, oh, okay. Oh shit. Okay, det var ikke den. Hvad er det, du sagde, Christian? Det bruger han til at bagtale om. Så kan jeg bare se rigtige venner lyver ikke på hinanden. Hvis du gik igennem den der, ja, så kunne jeg prøve at reverse den, men så faldt du bare ned, jo. Jo, jeg har det. Læg den der. Undskyld, nej, du gør det, du gør det. Nu, læg den der. Og jeg lægger den der. Sådan der. Just do it. Hvad lader det, skal jeg lige selv? Det kan du ikke. så vil jeg lave en dør. Kan du kort at lave en for mig? Jamen, så var det, at jeg reversede den. For helvede. Let's go. Sådan der. Og så skriver han, du er ikke en rigtig ven, what the hell? Eller vent, kan du... Der, sådan der. Yay. Sådan der. Men problemet er så bare, at... Hvis du går igennem den der... Du kan ikke skyde nogen der, kan du det? Og på den anden side, kan du det? Skyde en der op. Nej. Kunne du det? Nej. Skyde en der op. Nej, det kan jeg ikke. Prøv at se, om du kan. Nej. Tomme? Ja? Jakob har været herinde, han ved, at jeg har snakket om ham. Og så skriver jeg til ham, at det er en rigtig god ven, ikke? Så skriver jeg til ham, så står vi vel lige. kan du så skyde en... Der, måske? Ja. Men så kunne du bare skubbe den vej. Jeg misser reverseren 2 sekunder. Spammer mig bare med skridt. Nej, det er ikke sådan, du skulle. Prøv at komme op igen. Og så prøv at så gå hen til den der... Sådan der, kan du det? Yes. Og så skyde en derovre. Nej, det kan jeg ikke. Kan du ikke det? Nej. Kan du sikre? Nej, det kan du ikke. Men for helvede. Jamen okay, jeg har en idé. Så vent 2 sekunder. Men så går du bare den vej. Nu er jeg sgu lidt forvirret. Ja, jeg forvirrer dig, ikke? Nej. Ja. Nej, kan du putte en portal der? Ja, godnat, mor. Hvor fanden peger den henne? Nej, nu fuck, sorry. Fuck. Okay, nej, prøv nu, kan du gøre det nu? Nej. Men men det du skulle have gjort, ikke? Ja. Mens du var deroppe, ikke? Det var at putte en portal der, og så en portal der. Så kunne du reverse den, tror jeg. Eller er det mig, der skal gøre det, tænker jeg. Den er lidt svært.
fordi så kunne vi bruge laser, så kunne vi bruge den der laser og ting der til at smadre dem. Så bliver en reversal. Brilliant. Lad mig lige se om jeg kan et. Hey, vi prøver lige at reverse den. Sådan der, tak. Så skal jeg gå lige der. Hey, hvad laver den? Nå, ups. Sådan der. Så skruer han bare, synes jeg vil lave profilen inden da vi snakkede. Yes. What the hell? What the? Hvad fanden? Jeg sidder fast? Nå, det gør jeg alligevel. Sådan. Vent. Sådan der. Og så... Og så hurtigt... Reverse den. Sådan der. Se, det er det, man ikke kan. Hvor er jeg henne? Nå, der er jeg. Jo, man kan næsten godt. Kan man? Ja. Eller... Ah, det kunne man ikke. Nej. Hvad var det så, jeg skulle? Nå ja. Sådan der. Nej! Jo. Ups. Kan du lige fjerne den der reverse ting? Sådan der, så siger vi. Og så skal jeg igen. Vent. Ja. Åh, nu kan jeg! Men, fuck, det var forkert. Det var den forkerte. Men jeg havde den, jeg havde den. Åh, og så. Jeg havde den. Sådan der. Tak. Så var det... Der. Nej, jeg skal længere ned. Længere... Vent, et sekund. Åh. Oh. Sådan der. Sådan der. Nå, bare reverse den. Okay, egentlig meget. Så er det den røde, skal være der. Hvad? Ja, jeg kommer nu. Guys, kom igen med, ikke? Ja. Ja. For helvede. For helvede, det var dum. Vent. Sådan der. Nej, skift igen. Skift. Så der. Sådan der. Skift lige igen. Ja. Bare beløb med at skift. Vent. Nej, det er fint nok. Bare gør det, du skulle. Sådan der. Så skal jeg putte en... rød. Nej, det er en gul, jeg skal putte. For helvede, jeg er dum. Jamen, det ved jeg ikke. Jo, prøv at gul. Næste gang. Hvad laver du? Ja, det er gul næste gang, men så falder jeg bare ned. Læk. Hvad den gul er? Sådan der, altså. Ja, så den gule der, men så falder jeg bare stadigvæk ned, jo. Så har jeg for det mindste lavet en portal. Eller... Ja, men problemet er, at... Jamen, så kan du gå herned. Og så flyver du derhen. Som herned. Så Omi, han har troet med at slippe dig. Mig? Ja. Hvorfor? Jeg skriver, ja, det er lige meget. Slipper dig og Tommy. Så men, er vi over det. Men hvad er det så? Den er også selv om, hvis det er. Så skriver bare, ja, hvis du synes. Er du klar til at reverse den? Ja. Okay. Ikke nu. Ikke nu. Hun holder øje med os, man. Sådan der. Okay. Og der. Hvad så nu? Hvordan kommer jeg så videre? Kommer du hov? Nå ja, du skal lige... Jeg skal lige gennem den, ja. Gør jeg lige gennem. Du skal først op der. Ja. Og bare lad mig køre videre. Og så skal du trykke hurtigt knappen, og så... Hvor er jeg hen? Der er jeg. Ja, så skal du gøre det... Nu! Ja, jeg fik den! Bows. Like bows. Oh yeah. Hvor er jeg henne? Hvad er jeg? Hjem. No. Nej! No! Vent, ikke gør noget.
Sådan der. Det er sikkert Jakob, der har skrevet til mig, som jeg ikke har tjekket beskederne endnu. Jamen, Jakob har lige skrevet til mig igen. Okay, fint. Hvis jeg er lige glad, så farvel, så skriver jeg, du bestemmer mig om, du vil smide os ud. Må de vøse den, eller slet den? Fjern laseren. Sådan. Yes! Ja! Står og skjuler jeg. Døg med jer, mand. Ha! Så kan jeg bare lære det. Endelig! Okay, ja. Nu har jeg den. Eller ikke. Eller. Jo. Fordi det ved jeg ikke. Fordi det ved jeg ikke. Guys, jeg kommer igen, okay? Ja. Jeg skal lige ned og tisse på sin omringen. Ja. Jamen. Så kunne man bruge den her, og så den der. Åh, oh, nej, den der. Ja, så skal jeg. Og så kunne du hoppe derind, og så kan du lave en portal. Og så. Nå ja. Og så skal du reverse den igen. Ja. Men ikke endnu. Nej. Nu må jeg prøve at se, om jeg kan få fat på den. Sådan der, bare reverse den. Og hvor var det nu? Jeg skulle. Kan jeg gøre det herfra? Kan jeg? Okay, hop derovre. Nej! Jo, jeg kan kaste den, okay? Sådan der. Kan du tage fat i den så? Nå, ja. Nej, nu tager, nu falder den ned jo. Eller vent. Nå, fint nok, godt. Nice. Sådan der. Yeah, jeg aktiverede den. Det skal jo bare, så vi er fri i det her. Gjorde det? Ja. Hvad så med den laser der? Nå, den får til at flyve opad. Kan du komme op på den? Nå, okay, den der, og så der. Se. Hvad? Så her. Med bolden. Og hvad er det, vi skal bruge? Hvad er det, vi skal bruge bolden til egentlig? Nå, der? Ja, okay. Ah. Du skulle så lige have hoppet på den. Der skulle man så lige have hoppet, ja. Ja. Men problemet er så bare, at hvis jeg skyder min der, så flyver du derop, men jeg kan ikke komme derop jo. Det er et problem, det der. Vi er der næsten, come on. Ja, hvis jeg fjerner min. Falder den ned der. Men så er det, at jeg kan. Åh, nu skal jeg passe på, at jeg ikke rammer den. Og så skal vi vi lykkedes! Ja, man. Og så skal jeg. Nu optager jeg. Sådan der. Oh my god. Fuck, yeah. You genius! Look deep into your newly blackened hearts and tell me what you see. You're genius! Yo. Yeah. I'm just caught, maybe. No. Coming, maybe. I'm just calling. Coming, maybe. So call me, baby. Det var sådan, de andre ikke så, hvordan det var. Yeah. Ej, I ved godt, hvordan man gør det. It's saying. I ved godt, hvordan man gør det. I don't know. Dem, der ser den her video. Så søg på en anden film. Ja. Eller så bare skrive. Så yeah. Men er vi ikke vi er 8'eren nu, er vi ikke? Hvad? Er vi ikke ved 8'eren? Jo. Skal vi fortsætte, eller vil du gerne stoppe? Det synes du. Det ved jeg ikke. Jeg mangler faktisk 2 tilbage jo, men jeg ved ikke. Det kommer an på, hvor langt de er jo. Nej, lad os bare fortsætte videre. Gør vi det? Okay, fint nok. I don't either, of course, but look I'm not down. Permanently killed you. Yeah, it's say, look it's down. Benevolent indifference. Well, it. Poor little. Yeah. On here. Well. What? Prøv at trykke på den knap der. Nå, den skifter bare sådan der. Splash. Wow. Så er det, vi skal sende en bolle der. Hey. Au.
Jeg tror faktisk, vi skal flyve et eller andet sted. Så er det, vi skal blive. Wow. Kan vi komme derned? Nej. I don't give a fuck. Hvad er det? Hvordan kommer vi overhovedet derovre? Det er spørgsmål. No! Det tror jeg slet ikke. Jamen så er jeg bare give mig den. Hvor sagde jeg nu, for sagde du ikke det? Sådan der, sådan der. No. Vent, Skal jeg gøre sådan det? Sådan der. Nej, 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 nej. Du gør det. Oh. Vent. Hvad laver du? Var det ikke mig? Nej. Sådan der. Jeg kan aldrig sige noget til en jude. Sådan der. Så nu kan du flyve derovre. Ej. Du skulle have startet helt forfra, men... Okay. Sådan der. For you can never trust them. Det er altid lige tæt på. Er det måske det? Måske skal man hoppe. Jeg har mindre hoppe. Det kunne godt være. Ja, det kan godt være. Hold på. Prøv at gøre det igen. Okay. Sådan der. Sådan der, awesome. Vent. Læg, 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 læg. Sådan der. Put more fear. Hey, den stoppede. Hvad så nu? Men prøv at hoppe på den der. Prøv at hoppe på den der, hvor den er, ikke? Gå hen til den der. Sådan der. Kan du på en eller anden måde komme op på den? Lol. Jo, sådan der. Whee, så flyver jeg godt opad. Er der nogen? Nej. Filen skal vi gøre nu? Lol. Nå, hvis du kan det, så er du fandme sej. Nå, okay. Vi skal gå ind mod platformen, så er det, at den kan slå dig derovre. Hallo? Ja? Ja? Hallo? Det er sådan en når det er. Jo. Nu har jeg det, Tommy. Har du det? Ja, prøv at gå hen til den der platform. Ja? Og så skyde en portal, eller jeg skal skyde en portal. Hvad er det, jeg skulle? Nå ja, portal der. Og kan du komme tilbage til mig på en eller anden måde? Ja, hvis... Ja, Sådan, vent. Jeg har skudt en portal der. Så hvis jeg skyder min der, så prøv at løbe igennem, og så se om du kan komme over på den anden side. Vent, sådan der. Prøv nu. Hvad er min egen portal? Hvad er det, jeg tænkte på? Ja. Sådan der. Ja, ja. Læg din portal der. Der er min der. Der? Ja. Læg din der. Og så læg din, den anden der. Nå, men så forsvinder den jo. Fuck. Fuck. Hvis du kan... Jeg vil også bruge noget af den blå her. Skal jeg... Tror du, vi skal hoppe så? Jamen, det er ikke endnu, tror jeg. Måske, måske skal jeg bruge noget af det her. Når jeg kommer derind. Nu... Når jeg tænker... Jeg tror, jeg har det nu. Hvad? Hvis nu jeg kommer derind igen. Okay. Vent, jeg skal lige... Sådan der. Ja, ja. Så... Så kan du måske skyde en portal. Hvor? Eller vand.
Nej. Det er bare, så man kan få noget af det der. Men... Så jeg kan hoppe det op. Nå, det... Nå. Ja, kan man nok ikke. Det er op, man. Jeg kan godt se, hvor du vil have med det. Jo, jeg har en idé. Vent. Så ligger min der. Sådan der, og så ligger min der. Okay, hvad skal der så nu? Så ryger den der op i. Okay. Problemet er så bare, jeg ikke kan... Jo! Læg en der! Oh. Og så læg en der. Så burde det virke. Åh, oh, ja. Så skal jeg lige flyve derhen. Sådan der, kan du nu? Ja. Der. Sådan der! Så... Yeah. Og så flyver den bare derned, så hopper den bare. Så er det bare med at få fat på den. Åh, oh, ja. Nej, bare bliv der, bare bliv der. Jeg har en idé. Sådan der, og... Sådan der. Og nu kan jeg få fat på den. Sådan der. Hvad er det så, vi skal bruge den til? Nå, vi skal bruge en laser til at smadre dem så. Er der en laser et eller andet sted? Laser? Nøj. Nå, der... Nå, det er der laseren er. Nå, den er derinde. Kan du lige prøve at, Tommy? Ja? Kan du lægge en portal derovre? Og så lægge en der bagefter? Skal jeg lige se, om jeg kan prøve at... nej, stå her, stå her. Ups, for kæld knap. Og så lægge en portal der. Jamen, så går du ind i væggen der. Tror du det? Ja. Jo. Nej, jeg kan faktisk lave en dub. Jeg kan faktisk køre videre på den, tror jeg. Hvad er det? Uendelighed. Ah, jo. Vent. Ah, jo, nå. Nej, jeg fandt ikke sådan. Jeg troede lige, det var sådan. Men tror du så, vi skal fly... Nå, ja! Jeg skal lige prøve at få det over på den anden side igen. Vent, dunk og få... Dunk. Sådan der, så bare køre igennem. Åh, det var måske lidt for... Åh. Kært. Åh, ja. Åh, fuck. Nej! For videre det. Når man skulle bare ramme væggen, så virkede den. Hvordan gør jeg det? Nåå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  Det var fordi jeg hoppede på, hvad hedder, gelet der. Mens jeg var dernede. Nåååååååå Så var det sådan, at jeg hoppede der. Så var det fordi, at jeg bounced tilbage, så kunne jeg umiddelbart hoppe herop på en eller anden måde. Jo. Men nu mangler vi bare lige den her. Ja. Sådan var det. Ah, sat. Nej. Hvad så? Nej. Sådan der. Åh. Awesome. Hvad siger man så, hva? Ja, awesome. Lol. Sådan der. Og så kan jeg måske... Vil du pege imod dem? Gør du ikke det eller sådan noget? Lol. Jeg gjorde det. Så er det jo sjovt. Ah, hvad skete der? Jeg skal lige først dø. Øj, nå. Sådan der, det var den ene. Den anden. Sådan der. Og så ramme laseren der. Yeah! Yeah! Hvordan får vi så den der til at komme op? Du kan godt komme ned. Du, der kan jeg det, kan jeg det? Ja, ja. Nå, okay, fint nok. Hvor er det hen, vi skal... Åh, det er der. Hvordan kommer vi derovre? Skal vi ikke bruge det der blå noget, tænker jeg? Det kan godt være. Ja, vi skal bruge noget af det der. Ja. Sådan der. Ja, ja.
Ja, man! Ja, okay, nu mangler vi kun et level. En level tilbage. Det kan vi godt klare. Ja. Det kan vi godt klare. Like a boss. Ja. Oh my god. Det har virkelig taget tid. Hvad? Det har også taget tid at finde ud af det. Ja, det tager sådan tid, det der. Det er det helt seriøst. Ja. Skal vi stoppe, eller skal vi fortsætte? Nej, lad os, vi tager lige den sidste. Så håber jeg bare, at der er nok, der er nok tilbage. Ja. Åh, oh, goddammit. Du kan lige tjekke, hvis det er. ja. Det fortsætter. Ja, nu er vi tilbage. Ja. Yeah. Der var ikke så meget plads. Så håber jeg bare, vi kan løse den her hurtigt. Ja. Yeah. Den filen. Kan vi overhovedet komme nogen steder? Ja, okay, det kan vi godt. Vi kan skyde en der. Skyde en der. Så kan vi trykke på den der. Så nu kommer noget blood gel. Ah. Hvad laver du? Du skal ikke... Gå tilbage. Gå tilbage med dig. Hvor er du henne? Hej. Du skal gå ud. Der skal derud. Derud. Nå. Kan du ikke ligge det et eller andet sted så? Sådan der. Så fik vi det til at gøre. Så gjorde vi det. Ja. Men spørgsmålet er bare så, hvordan vi... Skal vi lige gøre det igen? Nej, nej, det kan jeg nok ikke. Nej. Jamen, så der var en blå portal dernede, ikke? Eller vi skal lægge en portal dernede. Og så kaste den et sted der. Nej, vi skal ikke kaste den der. Vi skal lægge den et andet sted. Du laver en portal der. Netop. Sådan der. Så skal du lave den der, ja. Jamen, kan jeg det? Derhenne, Hvor? Nå, der er jeg slet ikke mærke til. Og så... Og så skal du nok hoppe derop. Tænker jeg på. Jeg kan hoppe der. Eller hey, hvem er den anden her? Jeg kan hoppe der. Nå nej, det skal du ikke først nu. Skal jeg ikke? Først der. Nå. Sådan der. Hvad så, hvordan kommer jeg ud? Så skal du trykke på den der, og så den der. Nå. No. Ah. Ja, det gik af god mine. Godt så. Hvor så er den henne? Stop en bounce. Giv mig den. Kom her, mener. Kom her. Lad os blive rundt. Kom her. Kom her, giv mig den. Kan jeg skynde at tage den? Nej, jeg fik den. Nice. Jeg fik den. Åh, jeg skal passe på den. Den skal ikke gå igennem det. Nej! Oh shit. Den skal ikke gå igennem den der i hvert fald. Det skal den ikke. Kan jeg hoppe over den? Nej, det kan jeg heller ikke. Jo, måske skal jeg bare hoppe på den der ting der. Nej, det skal jeg jo ikke. Tror du, jeg skal... Tror du, jeg skal lægge den der ting der? Det kan jeg jo ikke. Nej, det er simpelthen bare okay, fint nok. Jeg stoppede den. Kommer den nedad, når den går opad. Vent. Den kommer nedad, gør den ikke? Jo, kan du ikke hoppe til siden så? Jeg skal prøve at hoppe derop. Kan du ikke hoppe til siden så? Hop til den næste del der. Ja, hop på den platform. Sådan der, og hvad så? Og så... Ja, så kan du hoppe ned. Bare, nej, vent. Skyd, vent, så gør sådan der. Og så, hvis, ja. Så kan du hoppe ned på den, Og så kan du lige der. Gå derhen. Nej, skyd på den der.
Og så kan du hoppe derned, og så kan du flyve derover, kan du ikke? Tror du? Jo, men jeg skal rigtig derhen og trykke en knap. Hvorhen? Nå, der. Hvad skal jeg så gøre? Der er noget deroppe et sted, er der ikke? Deroppe et sted. Nå, ja, der er en hvordan skal jeg... Nå, ja. Du vil ikke lave portalen eller noget? Nu ved jeg ikke. Nu hopper den bare. Jeg håber bare ikke, den går igennem væggen. Oh, nej. Oh, fuck, man. Det er jo lidt tæt ud. Sådan der. Op ned. Fuck, åh, oh, sådan der. Gør den. Der er vand. Det er den hvide. Det er fint, ja. Det er hvide jelly. Nice. Men så kan du komme ud? Nej. Jo, skyd på, lad os bare lande. Går over det hele. Der er noget vand her, Men så skulle du prøve at ramme den der, Du skal ligge, den skal ned i vandet. Den der cube der. Nå, det er bare vand, jeg troede det var det der hvide cube ting. Sådan der. Sådan der. Og så kan vi ligge der. Hvad gør det? Og så kan vi gøre det her. Åh. Tror du det? Ah. Nej, fordi vi skal stadigvæk den slås der. Sådan der. Sådan der. Sådan der, og så skal du opad. Åh, jeg har en idé. Så gør jeg bare sådan der. Og så er det, vi fjerner den. Ja. Men vent. Jo, jeg har det. Nej, det har jeg ikke. Jo. Vent, så det er jo sådan der, og så her. Nej, men hvordan skal vi så tage den? Vi skal stadigvæk flytte den derover, jo. Tager vi den med? Jamen, det kan vi jo ikke. Fordi så kan vi ikke flyve derhen ordentligt. Så prøv at, hvis jeg går nedad. Lægger min der. Sådan der. Så. Er det, at jeg skal få fat på den? Ved at gøre sådan her. Kan du tage fat i den, når den kommer igennem den der? Oh. Jamen, kan du tage fat i den? Ja. Sådan der. Sådan, ja. Sådan der. Og så lægge en portal ned. Ned i bunden. Hvor her? Ja, så vi kan hoppe ned i. Bare lægge, nej, men sådan, vi kan hoppe ned i den. Sådan der. Og så der. Yes. Sådan der. Så hvor det virker. Du er det mål. Ja, mand. Ja, yeah, og så kan vi ligge den der. Og så håber jeg bare, at den passer ordentligt. Ja! Ja, mand. Remember your training. You are killed. She turned the lights off. Night vision. Mystery one. She turned the lights back on. Night vision off. Det var en nice night vision. Åh, så er den lige her. What the hell? Jeg tror, vi skal gå ned. Ja. Der. Sådan der. Hvordan kommer vi videre? Der. Der. Eller? Eller nu. Vent, nej, det er der. Det er der. Vent, to sekunder, jeg skal lige ned igen. Væk med dig. Nej! Nå, lige meget. Sådan der. Så er det bare med at... sætte den rigtigt. Kan jeg... nej, det kan vi jo ikke. Det er lige meget. Vi kan her? Hvor? Nej, men du skal ikke... hvad? Hvad gjorde du? Du skal ikke have lagt den... ja. Men ja, det er rigtigt nok. Du skal ikke have lagt den. No, Tommy! Hvad for noget? Det er rigtigt! Nej, lige meget. Kom ned. Og så læg en lilla der. Eller læg lilla helt øverst. Sådan der, og så kom med mig. Okay. Og så læg... ja, fint nok. Det passer fint nok.
Den der. Ja. I think we need a code name for the elite squadron we have here. Yeah. We should name it after your specialty. Special team falling into acid force. Toll. That concludes the motivational speech. Go get her. Oh yeah. Ja, Mann. Vi er boss. Vi er gangster. Oh yeah. We are the team, no? The ultimate gangster team. I hate birds. Black Mesa. My god. Hello? I have no plan for this. Abort! Forget your training. Run! What are you doing? Why are you not running? Get back! She's at the controls. You're not killing machines. I lied about that. Run! Ah! Oh god! Abort! Mission abort! Retreat! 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 Lol. I warn you. Mission abort! Retreat! Det gør lige i bange for kraven. We've lost. It's over. Sådan der. That was close. Nice hustle. Kill machines. Lol. Pas det ikke med maskiner. You know, shooing that bird out of the facility just now. Talking about him. Oh my god, she's just getting a clone army. Smash them. Smash them and stomp them and... Hvad tror jeg, jeg ser? I have a better idea. Better idea. Jeg tror, jeg ser på YouTube. And welcome to the Aperture Science of Viperous Warming Vault. Guys. Hvad? Hvad tror jeg, jeg ser på YouTube? Ved jeg ikke. Worthless. PewDiePie. Worthless, unloved birds with fat, ugly beaks. I'm honestly impressed that you managed to squeeze those huge beaks into such tiny eggs. Yes, I'm talking to you, Mr. Chubby Beak. You marshmallow. Oh! No, you are not marshmallows. Are you? Look at those cold avian eyes. Those talons. Those razor sharp beaks. Det er sådan en eller PewDiePie baggrunden. Yeah. Yeah, du ser, what the fuck, han spiller Happy Wheels. Hvor der er en eller anden fejl, han spiller, du ser, what the fuck. Ser så sjovt ud. Oh, nice. Er den slut? Yes. Ja, man! Fuck you! Det er fucking dead. Nej, vi skal lave en sejrs beatbox. Vi er gangster, vi er gangster. Fight the power. Vi er fucking gangster, vi er gangster. Total gangster, vi er bedstallen. Og vi er ikke snit overhovedet, vi er ikke cheat overhovedet. Vi er gangster, vi er gangster. Vi er ikke cheat overhovedet, nej. Nej, vi er ikke cheatet. Nej. Åh, vi er gangster. Jeg står der. Jeg har taget så mange skridt. Og vi har lavet så mange videnskabs-science point ting. Oh. Og... Jeg har placeret så mange portaler. Men den har placeret én mere. Så står du sådan der, jeg kan se dig. Hvis der er der kram... Nå, vi har lavet så mange kram der. Og vi har... brugt så mange portaler. Og 23 katastrofe erhverv. Lol, nice. Kom nu, skift. Så. Nå, så er vi tilbage igen. Men den... Men det blå har taget flere skridt, men vi har også skiftet rundt hele tiden, så... Ja. Yeah. Så, men det er fint nok. Vi er gangster. Skal vi lige have en, noget, der hedder... Hvad skal vi have? Vi skal have en stensakspapir. Eller nej, vi skal have... Nej, vi skal have den der, du ved godt, det der karate-ting der. Nå. Det skal vi have. Og så... Portal. Lol. Hvad er der er også, den er... High five. Nå, ja. Høj, fuld af. Oh, yeah. Stensakspapir. Hvor er stensakspapir? Ja, jeg ved. Oh, first one. Nå.
Endelig slut. Tak fordi I så med. Vi ses. Hej.